Måske lysner det for dansk film, udtalte filmkritikeren Ebbe Neergaard midt i 50'erne. Med til billedet af 50'ernes brogede danske, lidt usikre filmproduktion, hører retfærdigvis den kendsgerning, at en lang række mennesker både bagved og foran filmkameraerne fik mange chancer for at vise deres talent. Poul Reichhardt viste i Café Paradis fra 1950 endnu en gang, at han kunne andet end at spille den evige helt i folkekomedierne. For forfatteren Johannes Allen og instruktørerne Bodil Ibsen og Lau Lauritsen var det væsentligt at give et billede af spiritusens psykologi, som den kan findes i forskellige danske miljøer, har de selv udtalt. Filmen indeholder et galleri af velspillede biroller, som for eksempel her Søren Weiss, Jørgen Jeppesen og Johannes Meyer. En rød sodavand. Noran Hoff. Nej, Noran, han skal ikke have nogen. Carlo, det mener du ikke. Du gør så. Noran Hoff. Nå, er der endelig kommet til fornuft. Du må ikke gøre, Carlo, for min skyld er værd. Jeg vil ikke have det, Carlo, du må ikke. Sag så, hold kæft, lille fyr, der Carlo, drik i frisk. Du får ikke lov. Så var der blevet helt blød i bolden. Sæt den flaske. Nej. Kom så her med den, lille fyr. Her er sgu på et delirium. Det var dig, jeg kaldte mandfolk. Det var dig, jeg troede sådan på, ligesom det kunne have været mig selv. Jeg hader dig. Jeg hader dig. Nora, pas på en omgang til jer. Karin Nellemose spillede ambitiøs hustru. I Pjønberg hendes mand, den psykisk hårdt trængte prokurist med chance for forfremmelse i det store firma. Det er den fjerde dreng, du tager i løbet af 20 minutter. Tror du, du skulle passe lidt på, hvis du også skal drikke ved middagen? Husk på, det er direktører, du skal være sammen med, ikke bare repræsentanter. Jeg er lidt nervøs. Jeg er nødt til at stramme op. Buller, darling? Ja. Kan du huske den lille ocelotpels, som jeg talte dig om? Hvad kan du huske den? Ja. Jeg har bestilt den, at du vil. Kunne det ikke have ventet lidt? Jeg vil have den. Det skal ikke bare være Lille, der altså skal købe ind. Det er her, der er bestyrelsesmøde. Nej, her, det er derinde. Giv mig tør væske. Jeg vil. Dobbelt. Jeg vil. Ødelagt af repræsentationsfrokoster og mange hjertestyrkninger for at kunne leve op til, hvad familien forventer, og hele den image, han har skabt sig, finder vi her i Pjønberg som prokurist Bjerre ved et afgørende bestyrelsesmøde. Mine herrer, jeg vil nødig blande mig i de herres dispositioner, og man skal jo aldrig foregribe begivenhedernes gang. Men jeg synes alligevel, det var på sin plads, at tale om min betydning i foretagendet. Firmaet Britka. Jeg skulle aldrig kunne fordrage det ord. Britka. Jeg er, når jeg skal sige det selv, en dygtig mand. Jeg er en meget dygtig mand. Det her skal der ikke to meninger om. Svendingsen her, han bestiller jo aldrig noget. De sidste 5 år, der har han ikke bestilt et slag. Næh, det er mig, der bestiller noget. Og så derfor kan vi jo godt snakke sammen som gode kammerater. Nu må I sgu gøre mig til direktør, for ellers går jeg i helvede til rent økonomisk. Og det er der jo ikke nogen af jer, der står sig ved. Ja, det var det, jeg vil sige. Jeg holder altid kort, men gode taler. Nu har jeg altså klart og tydeligt præciseret mit standpunkt. Firmaet Britka, det er mig. Enten eller. Og så vil jeg for øvrigt ikke have mere vrøvl mere. Nej, det kommer der ikke til. Undskyld. Filmens forfatter Johannes Allen har sagt, at skæbnerne i filmen ulykkeligvis er baseret på en række af hospitalernes sygejournaler.
Nå, jeg står simpelthen bare og tænker på, hvor meget der burde gøres, og hvor lidt der bliver gjort for alle disse her alkoholister. Mm. Kan I se ham, der går dernede? Ja. Det er en af mine. En gammel skolekammerat. Jeg havde ikke plads til ham længere, og nu går han der med sine piller i lommen. Der er ingen til at følge ham. Der er ingen til at give ham den mindste støtte. Han er overladt fuldstændig til sig selv. Og er der noget, man ikke må være i den situation, så er det det. Ja, for hver en, der går ud herfra, burde der jo egentlig følge en socialrådgiver med. Ja. Men det har staten ikke råd til, siger den. Det sjove er, at den selv kommer til at betale opholdet på Sundhavn med sådan en mand, han går helt rabundus. Ja. Jeg har selv en unge arbejder, og han har viljen. Og så har han frem for alt konen. Den rigtige kone. Ja. Klarer han den? Det tegner godt, men de falder jo næsten alle sammen i en gang eller to. Men hvis aldrig er sikker, når det gælder alkoholister. Klarer han den? Jeg ved det ikke. Det er umuligt at sige. Der er tusinder af dem. De er bare ikke til at råbe op. Nej. Lad os se tiden an. Lad os give den nogle år. Begge to. Så ved vi, hvor vi er henne. Ja. Det var Asbjørn Andersen og Lau Lauritsen, der spillede de to læger. Takket være et fortvivlende forlystelses skatteafgiftssystem på biografbilletter, er der i mange 50'ernes film indlagt herrer i hvide kitler. I oplysningens hellige navn havde man nemlig så en mulighed for at få skattelettelse. Den danske biografskat var den største og mest ublufærdige i verden. Café Paradis fik skattelettelse og til med en præmie fra staten på 50.000 kroner. Og så var den øvrigt også en publikumssucces. Ikke mindst på grund af Ib Schönbergs kunstneriske indsats. Servitrisen spilles af Inge Hvid Møller. Nå, der skal du sige. Ja, det kan jo ikke være noget, du sidder her og hænger. Ja, mangler du? Så er det jo. Og det ikke kan få en enkelt øl. Du skylder fire fra i går. Det trænger så frygteligt. Nå ja, så er I herrens navn. Det vil I tåle ud at se på. Værsgo. Sut. Jeg vil gerne sige med det samme, at der er noget forkert i, at man altid taler om folkelighed som underholdning. Altså, underholdning er en væsentlig del af vores tilværelse. Som det morsomme, det lattervækkende, det vi griner af. Men hvem siger, at det alvorlige ikke også er folkeligt? Når vi netop tager Lav, som har lavet en række strålende, morsomme film, men som også har lavet Café Paradis, som har lavet De Røde Enge, som har lavet Støtstår den danske sømand, som har lavet en række andre film, som har dybt alvorlige emner, er de ikke folkelige? Det mener jeg, de er. Jeg mener, at det folkelige, det er både det, man smiler af, og det, man, skal man sige, oplever, som sætter tanker i gang, som får en til at tænke sig op og sige, hvad er det, vi beskæftiger os med i dette samfund? Det synes jeg er noget fantastisk vigtigt, at man har altså denne opfattelse, at folkelighed er ikke bare underholdning. Det er også det alvorlige, for det er noget, som folk bevæger sig, rører sig og som får dem til at tænke. Men det, der er det afgørende, det er jo, at filmen i Danmark har været afhængig af den almindelige samfundsudvikling. Også af den udvikling, der har været i priser og en hel række andre ting, inflation. Det er blevet et af de dyreste medier, og man kan ikke klare sig inden for filmproduktionen som tidligere. Og vil vi have en dansk filmproduktion? Og det vil vi. Og det er der tradition for, og vi har været, hvad der er enestående i et lille land som Danmark, i stand til at kunne opretholde det igennem alle disse år. Det skal vi vedblive med. Og vi skal sikre dansk film de muligheder, at vi kan opretholde den kunstnerisk, folkelig, både underholdningsmæssigt og alvorligt.